kilometer. Yes, den her år, den fortsætter så bare. Det er lidt nemmere, hvis den går ud i en sø. Nå, du ser, der også kører, og de går altså, jeg tror ikke, der er noget hegn. Jeg tror bare, at køerne, de går ned til åen og drikker vandet en gang imellem. Og de kan altså godt blive aggressive, når man kommer med sådan en gummibund. Og det er heller ikke alle steder, man kan sove. Jeg kan ikke bare lægge sig til her. Sove i åen, når der er køer og alt muligt. De går ned om natten og sådan ting. Yes, så har vi simpelthen noget mere åge her, der deler sig endnu en gang her. Den stopper så her, men det er jo samtidig er det jo også vandingskanaler for markene. Vi er nede ved Lunde. Nej, det er jo ikke bare en åge, det er jo også afvandingskanaler for markerne. Så der er, kan være sådan små afvandingskanaler. Yes, men den her video skulle for det meste være om Ringkøbing Fjord. Se, den fortsætter altså bare her, at der er sådan en køer her. Så det er altså ikke bare sådan lige sikkert, man bare sådan lige kan komme, der skal være hegn her og sådan nogle ting. Der kan også være hegn her, det kan jo være indhegning her. Det er ikke sådan sikkert, at man lige kan bare komme igennem her. Nej, det er jo mark her, ja, det er nok godt kommer. Det er ikke sikkert, det er... nej, det kører også. Kan jo være... Nej, så kommer oven her, kan der både være hegn her. Og der kan være hegn på den anden side, elektrisk hegn. Der er en hegn her selvfølgelig. Ja, så kan man nok komme over her. Så der er en masse sådan problemer. Det er selvfølgelig det privat grund også. Der ligger en stor gård her. Og det er også folks privat grund, man kommer igennem. Det er klart, man har ikke tænkt mig at lægge mig til at sove her. Det bliver også noget med at gøre, at jeg skal have nogle for eksempel 2-5 liters dunke til vand. Og det kan også være noget at gøre med, at jeg bliver nødt til at gå op til gården og sige, at jeg er på kanotur. Og om jeg må få en dunk vand. Sådan nogle ting bliver jeg også nødt til at gøre. Jeg kan jo ikke have 50 liter vand med mig, og jeg skal bruge 5 liter vand med om dagen mindst. Jeg skal da have nogle vanddunk, sådan nogle man kan folde sammen. Og jeg skal også have sådan en vanddunk, man ikke kan folde sammen, sådan en med hagen på, som jeg sådan bruger. Jeg kunne have sådan 5 liters vanddunke. Og jeg vil egentlig også gerne have sådan en minicykel med sådan en, man kan folde sammen, for jeg skal også bruge benzin. Jeg skal have en pointsmotor med også. Sådan en 2,5 hestes pointsmotor på mellem 13,5 kilo og 15 kilo. Nej, fordi mange af søerne, de midtjyske søerland, hvor man godt bruger motor. Og man selvfølgelig også bruge motor på Ringkøbing Fjord. Jeg ved ikke, om man bruger motor på Skærnå. Det er nogle ting, jeg må finde, og det kan også være, at det kan lade sig gøre, altså hvis man ikke må bruge motor på Skærnå. Og strømmen er, og jeg har ikke så mange kræfter, så det er ikke sikkert, at jeg kan ro. Så er det en læsset gummibåd opstrøms Skærnå, det er ikke sikkert, at jeg kan det. Så nu stopper det her, stopper her. Det kan godt være, at det fortsætter det her, men det suger som om, det stopper, men at komme herned til fra Ringkøbing Fjord, det er altså, det kan være 2 dage hver vej. Det er jo faktisk kun en anden, der deler sig. Men det har jeg altså tænkt mig, kommer jeg derop, har jeg altså tænkt mig at gøre det. Jeg skal der i hvert fald ned til Fanelå, ned til den der vikinghavn. Så jeg er jo også YouTuber, så jeg vil godt have det med på noget video. Det er bare for sjov skyld, jeg gør det. Så det er altså noget, det kan jo tage flere uger, 10 uger det her. Det kan jo tage flere måneder. Så der er også en å, jeg skal gå videre, det er så ud her. Så var der også en å, der gik op her. Hvordan stoppede vist herop? Ja. Den stoppede her, det er bare sådan en bred afvandingskanal her. Nej, der kan være alle mulige forskellige problemer. Der ligger også dambro og sådan nogle ting, som ikke bliver så glade. Og der er jo 100 vis sådan nogle her på markvejen, jeg skulle rundt her.
Det er derfor, jeg har hjul på den gummibåd. Så man kan få op her. Nej, jeg skal også have sådan en paddel. Man bruger sådan en sub stand-up paddleboard, sådan en surfbræt, man står på. Der har man sådan en lang paddel på 2 meter, 20 meter. Sådan en paddel skal jeg med. Den kan man bruge til at også stå op i gummibåden og paddle. Og man kan bruge den til at skubbe fra på åbredden. Man kan også bruge den til at stikke ned i bunden og bruge den som en stage. Og man kan også få sådan en lang padde, man kan lave om til en kajak på gej. Det skal være nok sådan kombineret en. Jeg skal nok også have en ekstra en med, fordi hvis den knækker eller et eller andet der. Så jeg skal også have sådan en padde med, sådan en kombipadde, en multipadde, som kan laves om til en kajak på gej, så jeg også kan sidde i gummibåden og så padde lidt. Men det kan jeg jo ikke, hvis åen er 2 meter bred. Hvis åen er 2 meter, eller to gummibåden er jo 1,5 meter bred. Og jeg skal da, hvis der bare skulle være 1,5 meter på hver side til at padle, jamen så skal der jo have 2,5 meter. Så hvis åen er under 3 meter bred, jamen så kan jeg ikke sådan rigtig padle. Jeg kan ikke padle, hvis åen er 2 meter, 2,5 meter bred. Og man vil heller ikke bruge motor her. Så kan man stå op og padle, det kan man. Man kan stå op og padle og bruge den som en stage. Et eller andet der, det er bare fremad. Det er selvfølgelig nemmere. Det er det samme også med en kajak. Kajak har også samme problem. Du kan jo ikke padle på noget, der er 2,5 meter bred med en kajak. Så kan du dog nok nå ud i siden. Nej, en kano vil selvfølgelig nok være det bedste. Kano er jo kun en meter bred. Meter, under en meter bred. Og man kan også få oppuslige kanoer, det kan man. Det kan også være, at det er det, jeg skal have. Jeg skal have sådan en oppuslig kano til 2-3 personer, som er under en meter bred. Som jeg kan sidde med... Jeg kan sidde på sådan et sæde og også bruge med en kajak på gang. Det vil være mest behageligt at gøre det. Og så som hvis åen er rigtig smad, så kan jeg også have sådan en kajakpaddel. Nej, en kanopaddel. Sådan en stor paddel, en styrepaddel, der sidder bag i kanoen. Og man kan også stå op i kanoen og paddel. Men det er bare ikke så godt at stå op i en kano, for en kano er så ikke særlig stabil. Og det kan man selvfølgelig gøre i en år. Man kan stå op midt i kanoen, og så kan man stage sig frem og padle. Så jeg skal have tre padler med. Jeg skal både have en kanopadle med, jeg skal have sådan en kajakpadle, der kan deles. Nej, jeg skal have sådan en sub stand-up paddleboard, sådan en padle til et subboard, til sådan en surfboard, man står på. Kan man få nogle padler, der er multi, så man kan få et ekstra hoved på at sætte det på. Sådan en skal jeg have, og man skal alligevel have en ekstra paddel, så skal jeg også bare have en normal paddel til paddelbord til tre paddler. Men så er det på sådan en kano, der kan du nok ikke sætte sådan en 2,5 hestes pointsmotor på. Det er kun små elmotorer, man kan gøre det. Elmotorer på batteri. Men det kunne man selvfølgelig også have sådan en. Men de kan altså kun lige sejle en time, eller de sejler altså ikke så lang tid. Og der er jo ikke sådan lige nogle steder, jeg lige sådan opladede batterier her. Man kan selvfølgelig have en elgenerator også med, som man kan lade, men det bliver det bare så mere og mere omstændigt. Skal elgenerator med for at lade batteri op. Sådan et batteri er altså mega tungt. Sådan et batteri, marine batteri, en kasse. Skal have sådan en med en kano og... Ja, hvis kanoen vælter, så synker også batteriet i bunden i hvert fald. Nej, det skal så binde fast. Men den her å her, den fortsætter her. Det var ikke dem, så fortsætter den der Lydum å for sig ned her. Men den sager så, der her kan man ikke padle. Det er mere sådan en lille bæk på en halv meters bred. Der kan man ikke padle her. Det er mere sådan en lille bæk på en halv meters bredde.
Båden er jo halvandet. Det tror jeg ikke engang, man kan slæbe. Kan du se her? Det kan, nej, det kan man da. Det er sådan en lille bæk. Der er også køer. Altså, mener, man kan ikke bare komme her. Men de køer, de kan altså godt blive aggressive. Og jeg ved ikke, om der er tyre med. Om køer, tyre og handkøer. Jeg ved ikke, om køer, det er hundkøn. Og jeg ved ikke, man tror ikke, en ko, der er handkøn. Er vist en tyr. En malkeko med mælkeyver, men det er vist hundkøer. Jeg tror ikke, man får handkøer med mælkeyver. Og hvis tyre går sammen med køer, så har man altså, så de går altså herned og drikker. Man kan altså ikke komme hernede, og så angriber de altså. Det gør de. Eller de kan gøre det, hvis de føler sig. De har aldrig set en gummibåd her. Så det skal jeg også tænke på. Jeg kan blive angrebet af en tyr eller en ko. De var jo flere, de løber bare ned mod. Jeg kan jo ikke løbe væk her. Så sådan nogle problemer kan jeg få. Nej, den her kan man ikke sådan rigtig padle ned af der. Kan man, hvis det var en kano. Det så lyder må. Man kan selvfølgelig bare slæbe sin gummibåd, bare vade, gå ned i åen og bare slæbe den derudad der. Med en våddragt, men det ligger ikke alle steder at regne her. Yes, det så lyder må. Den stopper her måske, det er ikke til at se. Den kan godt fortsætte. Jeg tror, den stopper her. Nej, Lydermå, den gik så. Det var Lydermølle, eller nu det hed. Der stoppede den der fanlov. Nej, det er måske en gang i livet, hvis jeg kommer til Ringkøbing Fjord. Det er så en gang i livet, jeg lige sejler tværs over Jylland gummibåd. Så hvis jeg ikke kommer ned af de ord her for en med på bilen, så kommer jeg aldrig nogensinde, så kommer jeg ikke der. Altså hvis jeg kommer til Ringkøbing Fjord, så skal jeg ned til den der fanelov, ned til den der vikinglandsby. Næh, nu deler den så også her. Det er så lyder må her. Det ved jeg så ikke, at vi har kigget forkert. Jo, der så kigget der. Den har delt sig endnu en gang. Ja, det er den her, jeg har kigget ned af her. Så den er lyd og morgen. Så deler den sig endnu en gang her. Til venstre her. Altså her kan man godt med en gummiproblem. Det er nok ikke, det skal godt være svært at padle. Så gummibåden er jo 1,5 meter bred. Og skal der være en meter på hver side til at padle på, jamen så er det jo 3,5 meter der, så det er de altså ikke. De er ikke 4 meter brede alle steder oven her. Nu ser den 2 meter, det er 2-3 meter det her. Men den er bred nok til en gummibåd og også en padle, man kan stå op. Det er jo derfor en kano vil sådan en oppustet kano. Men det er det, jeg skal også sove jo. Om jeg kan sove i sådan en oppustet kano. Og når jeg er så tyk, jeg er 125 kilo. Plus jeg skal have bagage med og alt muligt, så skal det også være en oppustet kano til 2-3 personer. Som kan have 250 kilo last. Jeg skal jo også have mad med, jeg skal også have et telt med, jeg skal have sovepose, jeg skal have vand med 10 kilo vand. Og hvis jeg skal have en pointsmotor med, så skal jeg jo have, pointsmotoren vejer 15 kilo, og benzin 2 gange 5 liter, det er jo 10 kilo. Det er 25 kilo bare til pointsmotor og benzin. Og så skal jeg den der trækvogn, der kan folde sammen med propakan, det er til 10 kilo også, det er så 35 kilo.
Og så 10 liter vand, det er jo så 45 kilo. Og så skal jeg have tøj med, og jeg skal have mad med, og kogegrej, og telt, sovepose, padler og rigtig redningsvest. Jeg skal have en rigtig redningsvest også, når jeg skal ud på de store søer, Silkeborg og Randers Fjord og Ringkøbing Fjord. Jeg skal også have en svømmevest. Og jeg skal både have en svømmevest og en rigtig redningsvest, når jeg skal ud på fjorden. Jeg skal have en rigtig redningsvest på. Og krave. Yes, den fortsætter. Altså en kano kunne man nok. Men det er det, jeg skal ikke bare, hvis jeg står her om natten, jeg kan ikke bare stille telt op, det må man altså ikke. Og ja, det er jo mange uger, jeg skal afsted, så jeg kan ikke bare stille telt op 50 gange alle de mulige steder. Og man kan selvfølgelig også bare ligge sig i græsset og sove, og så det har jeg heller ikke lyst til, fordi der er som sagt også køer, og det er privat grund og sådan ting. Der er også nogen, der kan eje ågen og sådan nogle ting, så jeg mener, det er simpelthen bedre bare at lægge sig til at sove i sin gummibåd. Jeg skal jo ikke ligge og sove 8 timer i træk. Jeg skal bare kunne ligge og sove 3-4-5 timer, bare så jeg får noget søvn. Og det er jo sommer, så der er jo sådan blevet lyst mellem 10 og 4-5 om morgenen er der kun mørkt der, så jeg skal se her, der er også køer her, det er jo så lige ned til, det kan være tyre også her, så det skal man altså også lige tænke på. Altså jeg kommer her med en gummibåd, jeg har et kamera, jeg sidder og snakker til mit kamera, så kan køerne blive bange. Altså du ser, det er en ko, den kan jeg jo næsten hoppe over oven, der er jeg jo ikke beskyttet. Om jeg så, selvom jeg hopper over på den anden side, så kan den godt komme over der. Hvis det er en stor tyr, det her. Så hvis det er en stor tyr på 2,5 meter lang, det er ovene, så kan den altså bare lige gå over oven der. Så er der ikke noget, jeg løber herhen. Jamen, hvor skal jeg løbe? Jeg kan ikke løbe nogen hen, så er nogle træer her, det er ikke sådan noget, man kan kravle op i. Yes, så har jeg selvfølgelig den der padel der. Man kan godt, men jeg tror ikke rigtigt, man kan en tyr blive så bange for det. Sådan nogle ting. Så jeg kan godt blive slået, man kan godt blive slået ihjel af sådan en ko eller en tyr. Altså sprogen af vægten, det er simpelthen, de løber ind i en. Og sparker en og sådan nogle ting. I hvert fald er en tyr, kan godt slå en ihjel. Yes, den fortsætter. Nej, der kunne man have sådan et horn med måske, sådan et larmende horn på dåse. Man kan få sådan et horn på dåse, man bruger til sejlbåde, sådan et opmærksomhedshorn. Kunne man have sådan et med, og måske det vil hjælpe, hvis man trykker sådan et horn i bund. Og skræmmer koen væk, det ved jeg ikke. Men den fortsætter den å her. Men her kan man altså ikke rende, nu stopper den her. Og hvor er vi her? Vi er i Mosbøl. Se, der er vi altså langt fra Ringkøbing Fjord her. Kan man altså komme helt her ind i landet her. Altså, det kunne være sjovt at få med på video. Lyt og måge her. Den løber så ud i fagen, det går ud i fagenlov, så når det hedder Lydum Mølle eller sådan noget.
Ja, der er jo heller ikke nogen, der siger, at man skal helt ned i bunden. Det er også det, det, er også det, det skal jeg, og jeg er faktisk bange for sådan nogle, jeg ved ikke, om jeg er bange for køer, men det er altså, de vejer flere hundrede kilo, og der er altså ikke noget hegn. Jeg tror ikke, der er noget hegn nede.